Hej så guys, velkommen til den her epic video. Vi er The Frightful for, vi mener jeg, mig, William, Christoffer, Emil og Tobias. Vi er alle sammen 12 år, 4 drenge, der gerne vil bare have det sjovt på YouTube. Og lige nu er jeg inde på The Hive. Det er nok en af de spil, det er nok en af de server, vi kommer til at lave minigames fra. Ja. Men ja, Okay. vi skal lave mange forskellige spil. Som en af dem er i hvert fald Minecraft, som I kan se her. Det har vi alle 4, og ja, Vi gamer det alle sammen. ret nørder. Eller ret nørdet, men... Nerd. Og så jeg kommer til at spille Command and Conquer. Som ja, alene, fordi der er ikke andre, der har det. Tobias spiller LOL. Måske. Han kommer nok til det, men ja. Så det var en lille infovideo. Jeg håber, I kunne lide den, så ses. Hallo. Hej hej.